Du får en maskine, der er klassisk opbygget, og så er den enkel og i den grad brugervenlig. Maskinen er udstyret med alle de gængse programmer og har derudover et rigtig anvendeligt program til pletter og et program til let snavset tøj på kun 14 minutter. Maskinen er samtidig en rigtig miljøven, da den har fået den bedste energimærkning, og det vil også gavne dig og din pengepung. Du får desuden en kulfri motor, hvilket betyder, at du næppe kommer til at skulle have dyre teknikerbesøg, da en kulfri motor slider mindre på delene. Du får en maskine med en lækker dampfunktion, hvilket betyder, at den kan få selv de mere genstridige pletter af, da dampen forbehandler tøjet, så det nemmere kommer af. Dampfunktionen kan også bruges til at opfriske dit tøj. Hvis du for eksempel har haft en skjorte hængende i skabet længe, så kan du friske den op med den her funktion. Husk for en god ordens skyld at tjekke efter, at maskinen passer ind hjemme hos dig. Og er der noget, du er i tvivl om, så kontakt os endelig på telefonen.